ramte jeg, mand. Jeg er lige bag den 02. Ja. De løber. Den ene løber. De mener det bare. Eller hvad? Og i det første hus. Der ligger en der, og så ligger en derinde også. I det der hus der. Der er vel også en her opgør, ikke? Nej, dernede ligger den. Er der fire oppe ved deres gavlevering? Nu kræfter man have nogle gaver. Nå lidt her. Er der nogen, der holder øjnene ned mod skoven, og de vil dukke op der? Skift. Nå. Modtaget. Jeg ser røde løb ned mod 02. Kan du sætte dem op i huset? Her kommer lige vinduet deroppe en gang imellem. Ja. Til venstre huset der. Jeg løber lige tegn. Der kommer en til på vores venstre i huset. 08, pas på. Tre hus foran dig, og der er en i et hus. Snapper nede, snapper nede. Løb på den, hvis I vil. Modtaget, jeg har kun et visuelt på en. Åh, han bliver reddet, han bliver reddet. Der er lige knæret! Lige knæret, du! Nu lover jeg, pas på, at der er en sniper. En DMR. Hernede i Vesterhus.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunkersen, Bunkersen. Pas på, herovre i Bunkersen, der står en. Løb, løb, løb. Ja. Jamen han sidder over i Bunkersen. Ja, men da han flytter sig. Nu er 07 nede. Wow. Kan du se den dog? Jeg kan godt komme til. Der ligger en gave deroppe i os. Og deroppe. Hallo, hvem kalder? Hallo, hvem kalder? Skift. Kom du rundt ned i byen? Nå. Fedt. Hvem snakker? Jeg ved ikke, det er Frederik, der tror jeg... Jeg har fået løs. Jeg har fået radio, så kan man jo snakke. Der er en gave lige i bunkeren eller noget. Hvad finder du? Ja, hvad siger du? Ja, hvad vil den gave? Den, nej, bare den så den. Ja, jeg har set den, ja. Okay. Går helt ned i skoven dernede, men de er nede af sporene, er de ikke? Det tror jeg, men de må være... Pas på, pas på, der kommer en over bakken. Sort mand, sort mand. Over ved deres gavebod. Skift. Rød, han løber, rød, han løber. Jeg kan nå lidt her. Jeg kan se ned i deres spor. Der kommer tre mænd løbende nu ned fra skoven af op langs med hegnet, der hvor vi går ind. Skift. Modtaget. Tak fordi du siger det. Deres gavebygning, er den ryddet, eller kan vi få den? Skift. Hold øje med de bygninger deroppe. Der kommer tre gående op nu til bygningerne. Skift. De er helt oppe i bygningerne. Rimelig frit her, men de kommer op dernede. De er helt oppe i bygningerne, siger vi. Ja, dernede ved båden der, eller dernede. Jamen bare så, jeg har set to sniper nede ved bunkersen i midten dernede. Okay. Ah, okay.
Hvor fanden kommer de fra, mand? Lav. Det var nede på banken nu. Ja. Er Timmy løbe? Er Timmy live? Hvor siger du henne? Ja, der er også. Ja, god idé. Jeg kan ikke se noget. De flytter sig bare, Jimmy. Nej, det er Jimmy, min jeg. Ej, nu er 08 og sådan noget. En død? Kan jeg løbe på Jimmy? Ja, okay. Er der flere dernede? Kan du se det? Kom. Ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8, 9, 10. Der er nogen, der skyder på kryds. Nu er 0-2 også ramt. Han er død, rød. Kan du ikke prøve at blive det hjørne der? Pas på det hjørne. Han død på hjørnet? Ja, han er død. Fordi der. Jeg ved det ikke. Ja. Jeg fik ham, der var dernede. Hør lige på, de skyder stadig på kryds dernede. Ja, jeg skal bare se, om der var nogen bakke, det var der ikke. Der er ingen derovre i. Derovre i er der en. Der stod en i den der bygning derovre lige før. Ja. Jeg ved ikke, om hold lidt øje på den bygning. Jamen jeg vil gerne derover, så vi kan flanke dem. Ja, så jeg løber ind i bygningen her. Okay, super. Der er en nede i hjørnet hernede. En sniperkaj hernede i hjørnet. Hello guys. Hello. Jeg prøver altså at løbe dernede af. Ikke? Så prøv at holde øje med Holmen og sådan noget her. Jeg ved ikke, om der stadig sidder inde i. Nej, men hvor fanden finder du det? Må ud? Ja, der er 05. Hvad skyder du på? Er nede? Du har spottet. Jeg begynder at lægge snak på alligevel. Jamen, jeg var fucking nede.
havde du faktisk ikke. Du var ikke spottet. Nej, han var ikke spottet mig i hvert fald. Har du ikke taget rasken af? Der var en deroppe, der lå og snipe på mig. Ja, men jeg kan godt sige dig, havde du ikke taget rasken af, havde du ventet, og lagt dig ud og spiller rundt, så han blev også spottet. Og han taget for livet, og så spiller han over for hele, hvor det kom fra. Bare forstå, vi kan rosse bagi. Undskyld. 06 og 05. Hold I dernede? Jeg skyd for helvede. Skal have alle 40 på anker, jeg siger det bare. Jeg er glad for en tag på det. Du skal holde for det nu. Ja. Skal næsten ned og holde dig nede. Er der flere dernede på gaver? Lad os prøve at sætte ud her. Ja. Der er flere gaver dernede. Var der flere 07? Hvad siger han? To i bygningen lige her. Kig på mig. Når lidt her skal vi afsøge den vikingeby for gaver og skift. Bare én, tænker jeg, skift.
05 og Frederik, jeg forlader jeres bagtrop. Skift. Okay, der er nogen nede i bunkeren. Jeg tror, 08 blev skudt. Skift. Jeg går lige over og kigger i huset bare. Skift. Ja, 08 er nede. Skift. Nul 5 og Frederik, de nærmer sig lidt stille og roligt. Skift. Modtaget, og tak.